Hej. Onsdag den 18.09.2024, der starter det nye Minecraft-hold over på ungdomsskolen i Ringkøbing. Skal du være med? Ja. Hvis du har lyst, så skynd dig, for der er kun 10 pladser. Og jeg vil lave nogle videoer herinde på den her verden, jeg lige har startet. Der vil jeg lave nogle videoer ind hver dag op til, for lige at vise, hvad man kan lære og lave på sådan et Minecraft-hold. Så gå ind og meld dig til allerede nu. Vi ses. Hej.